Her bag dig. Der. Og så her lav. Der og der og der. Yeah, bitch. Kom. Og fedt sted. I am invincible. Hey. Har jeg ikke slået det fra? Åbenbart ikke. Så vi skal bo her, eller hvad? Måske. Her, eller hvad? Gavl! Hvad? Vend dig om, for fanden. Kom herover. Kig der. På træet? Nej, den anden vej. Monster spawner allerede. Nej, det er ikke en spawner. Min fejl. Det er sådan en hyba. Ja. Kan ikke Nice. her i indgang. Så går jeg ind i. Fuck, hvor awesome. Ej, hvor er det crazy, det der. Ja, jeg har fundet guld. Nej, hvor er det crazy. Vi har allerede fundet et sådan junglehus. Det er virkelig crazy. Jeg var over og nakke det der. Den skyder med pil. Vidste du ikke det? Jeg har aldrig set sådan en her før. Øj, jeg har lige... Hvad har det guld allerede? Hvad laver du? Så ved jeg ikke, jeg satte bare alt muligt shit til. What the fuck? Skyder den efter mig? Skyder den stadig? Nakker lige den der dispenser. Fuck, hvor awesome. Jeg har aldrig fundet sådan før, de er mega... Hvorfor? Hvad fanden er det nu, der skyder efter mig? Der er 2 goal. Nej! Hvor var det henne? Det er ikke så langt fra... Bare TP til mig. Okay. Er det TPA? Ja, okay. Fuck, nu irriterende det der. Jeg skal lige have alle mine ting der. Lad dem lige ligge. Jamen, de er her. Fuck, det var provokerende det der. Vi skal have det her redstone. Vi lader bare chesten blive her. Fuck, du skal ikke gøre det der! Vi lader bare chesten og alt det der blive her. For helvede, Gård, du fik mig nærmest dræbt. Hvad snakker du om? Du stod på den der ledning, der var. Eller snor. Vi skal sgu også have dem her. Det her, det er vores nye huslag. Nej, det er ikke. Hvorfor? Det er fucking grimt. Det skulle da lige meget. De ved før, det var sgu da meget andet. Ja, det var også lige starten. Det er det sgu da fucking awesome som junglehus. Vi kan bruge det til et eller andet. Chest house. Der er meget... der er en stor, hvad hedder det... Hvor fanden gik du hen? Jeg står inde i det der kæmpe træ og vil hakke det. Nej, Gård! Ja, der er en mega stor swamp biome herovre. Lige skubsvand og sådan. Det her, det rykker satan i mig i røvhullet. Hvor er du? Jeg er gået... kør! Du skal ikke gå væk, for helvede. Du skal jo blive her i tag. Nej, Laura, vi skal ikke gå væk fra det der hus, der er mega awesome. Det er lige derovre, Gård. Okay, godt. Det er ikke særlig langt væk. Kyllinger massevis. Nu er det ved at blive nat. Jeg har fundet jern. Det er sgu da godt vildt at finde jern. Hvad? Jeg synes da stadig det er vildt at finde jern. Ja, det er sgu da, når vi er i begyndelsen. Det er
Lav, kan du ikke lige teleporte hen til dig? Tak. Undskyld. Nasty motherfucker. Nej, du skal ikke gå ind foran mig. You nasty motherfucker. Nå. Aslam. Der er jern her, men vi skal lige bruge en stenpickaxe først. Jeg har 2 sticks her. Der er en creeper dernede. Det er min. Nå, for helvede. Dammit. Fuck, den sprang egentlig ikke særlig meget. Nej. Har du lavet den, eller skal jeg give dig mine sticks? Her, du får dem her, kan du. Hvad fanden skal jeg bruge guld pickaxe til? Du skal ikke hugge jernet med det. Hvorfor? Det kan de ikke. Så ved jeg sgu da ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Jeg bare hugge lidt cobblestone. Lol, det virker som om de er hurtigere end diamond hakker. Det er de også. Så er det sgu da meget bedre at finde jern. Bare nede, end de ikke har så lang holdbar tid. Og de kan heller ikke hugge jerngården. Nej, men de er så rimelig sindssyge til at hugge alt andet. Så hurtigt det gør. Ja, det er jo altid. Det var også det, hun sagde i går. Det er beating with it. Det er ikke mig. Så det var den første pickaxe. Hvad? Det var den første pickaxe. Kom at mit creeper. Dækslap! Nej! For awesome. Ja, det var anden pickaxe. Der prøv at se, hvor meget jeg har hugget her. Allerede. Prøv at gå dernede, hvor du var lige før. Det var tredje pickaxe. Lav, hvor er du gået hen? Op i venstre. TP mig. Helvede, jeg lortet noget, mand. Sådan der. 80 frames. Lol. Hvordan har jeg fået arrows og strings? Ja, hvorfor tror du, har du ikke slåsset mod skeletons? Nej, jeg har heller ikke slået så mod spiders. Har du det? Nej, det er sikkert for... What the fuck? Ej, du skal sgu da ikke slå mig! Jeg slår heller ikke dig. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Ja, du gjorde. Nej, Jo. jeg ramte dig kraftigt med en gang. Jo, du gjorde. Shit, man, når der var spider og alt muligt. For helvede, Lav. Gå nu væk med dig. Skid i havet, og jeg skal... Ah, Min ting. vi skal også snart op og i kok med noget. Come at me, bitches. Helvede. Come at me. Fucker den Slår der. du mig? Jeg har ikke slået dig, din tar. Jo, du Det er der løber ind foran. Det er ikke mit problem. slip. Død. I will jump. Lav, Ja, kom videre. hvad mener du? Vi går ikke over til et sand world. Jo, du er syg i hovedet. Det er det mest nederen sted at være mod monster. Det kommer en spider. Ninja. Nej. Og hvad? Der er mange dyr efter dig, eller monster hedder det så. Ja. Mange dyr efter dig. Lav, kom herud. Vi går herover. They Klar. can catch me. Lav, kom nu. Ej, jeg er alt for ninja til det her.
Og det ser godt ud, men der var fucking mange efter. Ah! Jeg vil... Og jeg håber faktisk, den dræber dig lige nu. Og en spider, den ser sjov ud, når man er under vand. Så du lige, den ville dræbe mig, hva'? Okay, jeg skal snart have mad. I will kill you. Skal vi ikke lave et undervandshus? Gå nu væk. Bitch. Der kører herovre. Har du et sværd? Okay. Yes. Skal vi ikke lige lave nogen? Har du workbenchen? Nej, jeg kan bare lave en hurtig. I will kill the zombies. Triple excitement. Rubble. Dø nu, min døde. Min løg. Nå, dør den lige. Hvor mange slag skal de have? Ja, hvorfor er der 2 efter mig? Endelig døde. Jeg kommer og hjælper. Jeg har den 2 med dem. Dø! Bitch. Bitch, den her. Skal du dø, du skal. Lav, nu, sæt den. Godt. Jeg har ikke noget cobblestone, jeg skal have noget cobblestone. Det har jeg. Nu mangler jeg så bare sticks. Ja. Jeg laver bare lige noget. Det var nogle svære, jeg skulle lave til os. Okay, jeg kommer vist til at lave rigeligt med svær. Nej, du gjorde ikke det igen, du vel? For helvede. Her, du må fortælle alt det der lander. Hvor fanden er du løbet hen? Vil du ikke have dit svær af det? Så kom for helvede. Kommer du? Sådan. Her. Har du den? Okay, der. Der. Sådan der. Så skal vi ud og angribe nu. Der står en skeleton. Mad. Lav. Lav lige en... Nej, det er hvor jeg var. Hvad? Er du der? Ja, hvad? Jeg laver bare lige nogen. Jeg er i gang, jeg har lavet 3. Okay. Sent. Jeg skal bare lave sådan noget nu. Hallo? Hvad? Slog du mig ikke lige? Mig? Nej. Det ved jeg godt hvorfor. Fordi jeg mangler mad. Skal vi igen det her går? Det kan vi godt. Nu døde jeg så også, så det passer fint. Kan du ikke lige spawne mig hen til dig? Tag dit mad. Hvor døde jeg? Det var herovre. Jeg kom til at tage dit svær godt. Ja, det er lige meget. Der er alligevel så mange af dem. Wow, jeg har overhovedet ikke... Ja, vi ses i YouTube. Hej YouTube. Ja. Så er det Tixon og Frix, der er tilbage igen. Det er det der. I Minecraft. Med lidt fails. Serveren ja. Den gik lidt for tabt. Og der er bugs i Minecraft også. Så alt det kører jo perfekt. Vi er begge to Steve. Og Selvfølgelig. yeah. Så
der ikke så meget mere at sige. Nej. Jeg skal nok også til at hugge noget træ. Jeg er i gang. Okay. Og så er man ninja. Mhm. Ja. Ja. Hvad skal vi se? Så vil jeg ned. Sound perfect. Things. Klar. Check about security checks. Okay, fint. What are you doing? Okay, sådan en træ. No. Hvad? Blot, da du gik ind i mig, så kunne jeg ikke hugge. Nej, det er fordi du slog til mig. Og jeg har fundet en cave. Har du? Ja, og en gris. Nok grisen. Now you shall die, pig. Og så falder jeg ned i hullet. Godt lavet. Hvad er det, jeg ved det? Lol, det skal du dernede, vi skal bygge vores hus. Hvad? Ligge dernede, vi skal bygge vores hus. Så skal vi bare sætte tag over. Maybe. Og der er gris. Men det er der, vi skal bygge vores hus. Gold, jeg har også lige fået en ny mus. Nice. Vil du? Det er en SteelSeries Kana. Fedt. Den er fucking god. Det var bare dødt tag, eller hvad? Maybe. Die, pig. Okay, så skal den åbenbart dø nu, eller hvad? Hvad? Skal den åbenbart dø nu, den der gris? Den er død. Nå, okay. Den blev slagtet. Slap af. Überrage. Oh yeah, jeg skal købe flere RAM til min computer. Jeg tror, jeg går på mandag. Hvis de har nogen på lager over i Broshop. Nå, skal vi lige finde dig i går. Det er lige det, der skal. Ej, ja, min vindensøbel. Hvor fuck er du hen? Ja, der er den der cave, hvor du faldt ned. Nå. Hey, ja. Ej, jeg kan godt lide dit navn nu. Jeg kan synge. Gris. Kommer du? Der er gris. Gå, der er... Nej, vi skal ikke gå der. Jeg har fundet et andet sted. Okay, Meget vildere. jeg kommer. Jeg har lige lavet nogle hakker og alt det der, vi har brug for. Hvor er du henne? Jeg